Yes. Så kører vi number 2, men fra en anden vinkel. Og her kan jeg også lige se, at der er pænt langt ned. Jeg kan ikke se det særlig godt. Ej, okay, men fuck det altså. Man kan kigge ud over hele Tranebjerg, så kan de se, at der er langt. Ja. Her har vi Tranebjerg. Yes. Og så er vi klar til at se Philip, tror vi. Ja. Jeg kan ikke. Eller jo, det kan jeg. Yes! Ja, jeg tror bare lige, jeg gik lidt ondt i skridtet. Nå, det fandme altid. Vent lige, jeg kommer lige op i det. Ja, hvor er du morsom. Ja, det synes jeg også er. Tak for detaljerne, Philip. Tak for detaljerne. Så er det din tur til at hoppe. Nå, da. Ja, det er det da. Jamen, en skal jo gøre lidt professionelt. No. Ja. Nå, vel mig. Jeg tror, du flyver ind i det der lort der. Nej, jeg når sgu da stoppe inden. Ja, det skal du sige. Ja, det skal jeg, og det ser jeg jo også, ja. Hey, du skal stå op. Det gjorde jeg jo. Rejs dig op, for helvede! Detaljerødt op, mand. Ja, okay, der var lige en fuckfinger der. Ja. Held og lykke. Mange tak. Det var så lidt. Okay. Og nu? Ja, hoppes. Farvel, mor. Farvel, mor. Hvorfor ikke din far også? Ja, pinligt tavshed. Kom nu, hop. Slap nu af. Hop nu for helvede. Stop så. Der er snart gået et halvt minut. Og nu kæft din bos. Skal du hoppe, eller hvad? Ja, jeg skal. Okay. Ej, der var en du. Wow, tillykke. Godt, mor. Gratulerer. Yeah. Okay. Altså, jeg synes ikke, du har hoppet endnu. Hold nu kæft. Okay. Godt. Cola! Jeg sagde jo, du ikke kunne... Jeg sagde jo, du ikke kunne nå at stoppe. Mange tak. Det var så lidt. Sluk det lortekamera. Ja, okay.